Lola Kiranke, Ogojonawe, Bishi Tatawate, Ogojonawe, Lola Kiranke, Ogojonawe, Bishi Tatawate, Ogojonawe, Lola Kiranke, Ogojonawe, Udu Tatawate, Ogojonawe, Lola Kiranke, Ogojonawe, Yesu Tatawate, Ogojonawe, Lola Kiranke, Ogojonawe, Lola Kiranke. Gemt inde i Asien, mellem Persien, Vestpakistan og Sovjetunionen, ligger Afghanistan. Et tørt og afsvedet land med kolde vintre og varme somre, med græsstepper og buskstepper, hvor træer er så sjældne, at de mange steder betragtes som hellige. Men mod nordøst opfyldes Afghanistan af Hindukush-bjergene, verdens næsthøjeste bjergkæde med toppe på over 7.000 meter. Her, i nogle af de snævre dalstrøg, ligger et område, som indtil for blot 60 år siden var selvstændigt, og som de omboende muhammedanere kaldte Kafiristan, hedningernes land. I de utilgængelige bjergdale levede og lever endnu et folk, som på mange måder minder mere om europæere, end de minder om de omboende afghanere. Steppelandets afghanere er sorthårede og mørke i løden, som de øvrige persiske folk. Kafirerne er lysere og ofte med blå øjne. Afghanernes musik og sang er tydelig orientalsk i sit præg, med højt presset stemmeleje og fremmedartet klangfarve. Kafirernes musik og sang kan uden besvær gengives med vores stemmer og på vores instrumenter. Afghanerne sidder på tæpper på gulvet. Kafirerne bruger derimod stole, ganske som vi gør det i Europa. Hvordan kan det gå til, at man her i Hindukush bjerge træffer, hvad man kunne fristes til at kalde et primitivt europæisk folk? Er det tilflyttere fra Europa, eller er det rester af en gammel og ellers uddød kultur? Det var i håbet om at trænge ind i fortiden, at videnskabsmænd fra det Danske Nationalmuseum i 1948 og igen i 1953 forcerede de stejle bjergkløfter, der fører ind til det tidligere Kafiristan. Hvor terrænet tillader det, går der nåleskove med cedertræer, og længere nede i dalene stedsegrøn egeskov. Landsbyen er anlagt højt op ad bjergsiden som et værn mod fjendtlige overfald, og for ikke at optage den sparsomme agerjord. Den ligger som en gigantisk trappe, hvor hustagene virker som terrasser for husene ovenover. I denne landsby bor omkring 1000 indbyggere. De flade tage er byens gader, og de er samtidig arbejdspladser, hvor man tørrer korn og frugter til vinterforåret. Frugten, som vendes for at blive ordentligt gennemtørret, er en sisyfusfrugt, som ikke kendes i Europa. Færdigtørret smager den nærmest som tørrede æbler.
Befolkningen i denne del af Kafiristan blev oprindeligt kaldt de skinklædte. Man ser stadig mange, der bærer kofter af gedeskin, men dragterne er ellers meget forskellige og ofte importeret udefra. Et klædningsstykke, man finder overalt i dalene, er viklers. Til trods for, at Kafiristan ikke er større end Sjælland, taler befolkningen 5 forskellige sprog, som dog alle tilhører den indoeuropæiske sprogæt. Menneskene er heller ikke særlig ensartede i racepræget, men der er mange, som er udpræget europæiske typer. I modsætning til de asiatiske folk længere mod øst, har huset stor betydning. Det bliver for det meste bygget i etapper efterhånden, som ejeren får råd. Først bygges et forrådskammer, og et trappetrin højere oppe, et foreløbigt beboelsesrum. Ejeren arbejder som hyrde, og når han har tjent tilstrækkeligt eller arvet, bygger han det egentlige hus, som for fremtiden skal tjene som familiens bolig. Det tidligere opholdsrum bruges som pulterkammer. Efterhånden, som ejeren selv skaffer sig kvæg, holder han op med at være hyrde og bliver herre. Der bygges en kostald oven på taget, og huset fuldendes med en veranda uden for indgangsdøren. Lige meget om huset bygges på et fladt terræn eller op ad bjergsiden, er grundplanen for opholdsstuen altid den samme, med 4 hussøjler til at bære taget. Hussøjlerne er rigt udsmykket på de sider, der vender mod indgangen. I gamle dage var der menneskerelieffer på søjlerne, men efter overgangen til muhammedanismen er al menneskefremstilling forbudt, og man må nøjes med mønstre. Udskæringerne udføres af håndværkere, som tilhører særlige klaner. Det er den eneste form for kunstnerisk udsmykning, man finder i området, men den er til gengæld meget udbredt. Om aftenen har smedenes oldermand forkyndt med sin tromme, at valnødehøsten er inde, og straks næste morgen begiver mændene sig ned i dalen med lange stokke. Arbejdet i Kafiristan er nøje organiseret, og da landsbyerne ligger i forskellig højde og ikke har lige lang sommer, har hver landsby sin egen kalender, som er inddelt i måneder efter, hvordan arbejdet falder.